Med det her store fryseskab, så kan du få plads til alle varerne fra den store familie. Og er du miljøbevidst og gerne vil spare på energien, så er modellen her et rigtig godt bud. Skabets indretning er super overskuelig og ikke mindst fleksibel. Den er udstyret med i alt 5 udtalelige skuffer, og de 2 hylder i toppen er fleksible, så har du f.eks. en stor steg eller lignende, så kan du faktisk tage den midterste hylde ud, og på den måde får du plads til meget mere. Derudover så kan den øverste hylde vippes opad for at få nemmere adgang til det, hvad du har liggende. Og fordi fryseren er udstyret med LED, så har den et behageligt indvendigt lys, der giver dig overblikket over dine frostvarer. Og synes du, det er irriterende at afrime fryseren, så er der håb for dig. For den her model, der skal du slet ikke tænke på, hvordan det nu er, man gør det bedst. Skabet er nemlig udstyret med no frost, hvilket betyder, at den konstant modarbejder frost og rimdannelser. På den her måde, så får din mad også den bedste opbevaring. Som en bonus, så får du også en antibakteriel forsegling og håndtag. Her vil du undgå bakterier i skabet, og det giver dig en længere holdbarhed og ikke mindre, og mindre lugt. Derudover er den også udstyret med freeze guard, så skabet kan stå ude i minus 15 grader. Det er godt til folk, der f.eks. skal have skabet stående i en garage, eller i en sommerhus, eller en hytte. Hvis du er i tvivl om noget, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig ved telefonen.